Blev du bange, Håkon, eller hvad skete der? Nej. Nu har jeg kendt Anne i efterhånden nogle år, og hvis der er en pige, der ikke er utro, så er det sådan en som Anne. Det er hun bare ikke kigget på. Tak. Det har jeg hørt fra flere andre mænd.